Her. Jeg hedder Majdal 8. Ja, og vi spiller på et server, der hedder PvP-fest, og når jeg skal finde den, skal jeg skrive pvpfest.com. Og ja, i den her video skal vi spille Skywars, og hvis I ikke ved, hvad det er, så ja, så kan I lære det nu. Og nu viser jeg, hvem jeg har med på banen i dag. Hej. Hej. Jeg hedder Emil Dahl 1. Jeg håber, I kan se det deroppe. Ellers er det noget galt. Nu til lige at få det tjekket. Jeg hedder... Jeg er 12 år. Og jeg hedder sjovt nok Emil. Hallo. Og jeg er Frederik 43. Og men bare kald mig Freddy Killer. Det, der sker nu, det er, at vi går hen til Skywars-portalen, der ligger lige derinde. Og der hopper vi simpelthen ned, så vi kan spille Skywars. Ja. Og Hvis nogen af jer ikke ved, hvad Skywars er, så finder I ud af det nu. Det har jeg sagt en gang. Har du? Ja. Ja. Okay, om 3, 2, 1, nu! Hop! Sådan. Er vi inde på det samme? Ja, jeg kan se Maja, og jeg så Fred og Joy. Men jeg tror, jeg er rimelig langt væk fra jer, men Emil, vi vil sidde med hinanden. Vi arbejder sammen, os tre mod alle de andre. Det er ikke normalt, men det gør vi. Ja, så må de brokke sig. Ja. Okay. Det er 3 mod 1 mod 1 mod 1 mod 1 og 1. Og en. Ja, Men så... Måske er der en lille team til. Men det Og nu starter vi om 2, 2, 1. Vi er i gang. Og vi er nede på en ø, hvor vi skal tage tingene i kiste. Diamonds, what? Der var allerede en, der røg ned der. Ja, det var sgu også tæt på, at jeg gjorde det. Ja, det er ikke så godt at ryge ned, fordi så er man ude af spillet. For evigt. jeg har lige nakket en. Godt lavet. Så går lige ud her. Tag de her ting, så man kan komme over på andre øer. Og så gør dem til planker, så man har flere af dem. With the baseball bat. Ej, det synger du hele tiden. Nå. Ja, det er bare noget, han synger for det meste. Det gør jeg faktisk ikke. Jo, du gør. Du er problem. Nej. Nå, nej, okay. Var der nogen, der kastede noget efter mig derovre? Så, nu går jeg hen til Emo. Du ved. Okay, det bliver en kult. Emo. Nu går jeg hen til Emil. Ham, det blev præsenteret for. Emil Dahl 1. Kill! Kom så! Ej! Jo, kill! Ja, jeg fik et kill! Oh my god. Og jeg brugte ikke engang mit diasvær, jeg brugte hånden. Shit. Ja. Det er fordi min computer lagger. Hvis I ved, hvad det betyder. Det ved I nok. Lagger, det betyder hacker, eller hvad man nu skal kalde det. Det betyder hacker. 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 Så kan vi lige komme over. Okay, hvor befinder I jer lige nu? Jeg har lige kastet lava ned på en. Jeg befinder mig inde ved Emil Dahl 1. Jeg befinder mig et sted, hvor der er en, der virkelig provokerer mig rigtig meget. Når dig, der provokerer mig rigtig meget, har du en kommentar til det? Men jeg vil gerne fremstå som anonym. Det kunne jeg faktisk også godt tænke mig, hvis jeg havde provokeret dig. Nå, jeg har lige nakket en tid. Nej! Maja, jeg er bagved dig, jeg Jeg har fået et diamondsværd. Ja, jeg er på start, men jeg dør. Jeg fik det meste. Juhu. Og så diamondsværd, det er rigtig godt, for man skal jo dræbe andre. Ej, vi går hen på den der, hvor der er mange chests, så jeg også godt kan få et. I skal komme og hjælpe mig. Vi kommer ud på den der, hvor der er mega mange chests. Maja, sig lige, hvis du er en, ikke? Hvad? Sig lige, hvis der... Nå, godt nok. Nu tager jeg alle chests. Det er ikke så godt at blive skudt ned for sådan en der dims. Så jeg mig ned.
Seriøst, hvis du finder diamondsværd, ikke? Ja. Så giver du det til mig. Okay. Ja. Ups. Okay, har I mange planker eller sten eller et eller andet? Emil, jeg kom til at sætte en blok oven på en kiste. Hvorfor det? Det ved jeg ikke, jeg kom bare til det. Held kom og hjælp mig. Ham Okay, jeg godt. driver mig hjem til vanvid. Ja, hvor er du? Jeg har diamondsværd, nu kan jeg godt komme. Kom nu, min laggende Er du? computer. Jeg kan se dig, Fred. Jeg kommer. Ja, jeg kan se dig. Vi tager lige der, ja. Og så Skal kan man jeg tage det, man kun har brug for. Og ham, ham I skulle kalde Freddy Killer. Han bliver også kaldt for Frede. Han har faktisk mange navne. Han er blevet født sådan. Ja. Vi kommer backstab ham der lige i ansigtet. Kan du fatte det? Så nu kommer jeg hen og hjælper ham. Lidt, tror jeg. Emil, kom nu! Help me! Nej, gå nu væk! Nej! Døde du? Bare simpelthen spille videre. Hvor? Jeg kan se dig. Jeg tager ham bagfra. Ja. Så bruger han sin psyko cheater-hacks. Ja, mig! Ja! Så dræbte vi ham, og nu er det kun os tilbage, tror jeg. Det tror jeg ikke. Det kan I se henne. Nej, det kan jeg ikke se. Det er der ikke, desværre. Nu må jeg passe på, at jeg ikke ryger ned. Der er også en anden Maja. Hvorhenne? På Jeg har fundet den person. Kom, Maja. Kom her. Du må ikke Har dræbe du... Maja, har du noget armor i overskud? Ja, faktisk. Giv mig det lige. Tak. Okay, det var ret godt lavet. Okay, kom. Okay. Jeg vil ikke falde ned. Okay. Nu prøver vi så at dræbe den sidste, der er på banen herhen, og så os, selvfølgelig. Hun løber væk, eller ham, eller... Ja, man ved aldrig, hvem der er hvad. Nej, jeg røg ned. Ej, Maja, dræb ham for mig. Jeg ramte hende, eller ham, eller... Hvad man nu skal kalde den person. Maja gør stolte. Han eller hun bruger golden apples, så derfor bruger jeg... Undskyld. Jeg døde.